Hey, goddag YouTuber, velkommen til. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse, du er landet på. I dag har jeg tænkt mig, at vi skulle kigge på noget rensning af nogle linser. Og eventuelt også, kamerahuset. Jeg har sådan en fætter her. Og den kan man faktisk bruge til det formål. Der er sådan en lille luftpude her. Og en børste. Derudover så har jeg den her, som har en lidt hårdere flade, men stadigvæk en blød flade. Og så har jeg de her lange børstehår her, man til den derovre. Dejligt bløde. Og derudover så har jeg så også sådan en klud her. Og sådan nogle klude her skal man næsten undgå at få lagt, sådan så de kan ende med at få fedt på sig. Normalt så siges det omkring 2-3 gange brug af sådan en klud her, så skal den faktisk smides ud eller skiftes ud, fordi der netop er sandsynlighed for at have fedtede fingre og efterladenskaber fra andre rensninger. Og det er ikke så godt, når man tænker på, at glasset skal jo gerne være rent. Det man gør, det er, at man tager hætten af, og så starter man indfra og kører ud i cirkulære cirkler. Ja, nemlig, ja. Og man skal helst starte med at børste den, i stedet for at køre direkte på med en klud, i tilfælde af sandkorn og andre former for ting, og særligt kan riste tingene her. En situation er, at mange har en tanke om, at man bare ånder på glasset, og så tager man når med t-shirten. Det er en meget, meget dum idé. Der er mange, der siger, at glasset er et specielt type glas, og der er nogen, der siger, at bare det, at dit åndedrag har efterlandskaber i sig, såsom syre og spyt og den slags. Bare det, at vi trækker vejret, kommer der ånden ud, og det sætter sig på glasset og så videre. Og det har altså en ætsende effekt på glasset, der kan faktisk ende med at skade glasset. Det er ikke super godt, det er ikke super smart. Så vi starter indenfra, og så kører vi ud i cirkulære cirkler. Og vi som sagt starter indenfra og kører ud. Og hvis man føler, at det ikke helt kan fjerne det, så kan man selvfølgelig gå over til kluden. Sådan her. Så tager man en klud her. Vupti, så har man sådan en fin klud her. Og stadigvæk cirkulære bevægelser. Det er jo den, jeg søgte efter før. Cirkulære bevægelser. Og aldrig ånden på det. Så har jeg faktisk et utroligt pænt rent glas. Og skal man gå videre, så kan vi også tage det her fine beskyttelsesglas af, når vi nu alligevel er i gang. Sådan der. Så har vi en linse der. Og der kan jo stadigvæk godt komme støv ind, også selvom vi har gjort, hvad vi har gjort, for at undgå, at der skal komme noget ind. Indenfra og ud. Sådan der. Og vi tør lige efter med den her klud her igen her. Sådan der. Så har vi faktisk et utroligt pænt glas her, tror jeg. Synes jeg, det ser ud til. Nej, det har jeg faktisk ikke engang. Det er faktisk noget skidt, det jeg sidder og siger. Det er ikke særlig pænt. Så vi ryster lige kluden nogle gange. Og så kører vi lige videre her. Sådan. Så prøver vi lige at lægge den der. Den ser stadigvæk støvet ud. Det var da utroligt. Nå. Jeg kan altså ikke gøre det åbenbart. Jeg har åbenbart ikke stille og roligt og cirkulære bevægelser. Og så ud til kanten. Og så kører vi lige efter med den her. Sådan der. Så på med den her igen. Den skal vende rigtigt, selvfølgelig. Det var da utroligt, jeg virkelig. Jeg tror, jeg har gjort den mere beskidt ved at gøre, hvad jeg har gjort her. Sådan. Cirkulære bevægelser. Så er det på plads. Ned med glasset. Og så på plads med det. Og det samme kan du så også gøre i den anden ende. Og nu alligevel er i gang her. Det er også cirkulære bevægelser, stille og roligt. Men det er ikke så stor en åbning, så den er ikke nem at arbejde med, når det kommer til de her cirkulære bevægelser. Og den ser ud til at være ganske fin og ren der. Så det jeg så gerne vil nu, det er faktisk at kigge på, hvordan vi rengør sådan et hus her. Jeg piller lige mikrofonen af. Svup til, sådan der. Vi piller, vi lukker lidt den der til, så den ikke hænger der flagre og gør mærkelige ting og sager. Og det her, det er jo ikke særlig vild med i forvejen. Så det er meget, meget forsigtig, meget, meget forsigtig adfærd. Fordi den har jo som sagt et spejl herinde. Så hvis vi kan nøjes med at puste ind og håbe på, at vi får fjernet noget. Og helst aldrig nogensinde blæse selv derind. Det er et meget, meget følsomt område, det her på hele hospitalet, skulle jeg sige. På hele hospitalet? Nej, dog ikke. Hvor er det, kom derfra? Nå, meget, meget følsomt sted på huset.
hurtig rensning af sådan et kamera der. Og når man så har renset sådan et kamera, så kan man altid sige, at så... Nej, prøv lige se! Prøv lige se, hvem det er! Nej! Hallo? Det er Brian. Hej, Pingo. Det er godt nok længe siden. Nej, jeg har det længe siden. Har du det godt? Når du er i byen? Nå? Okay. Ja? Og du vil gerne have, at jeg kigger forbi? Jamen altså, Pingo, jeg sidder lige midt i en optagelse faktisk lige nu her, og... Ja, optagelse, det... Ja, jeg er YouTuber nu. Ja. Nej, det er ikke ligesom i jeg er ikke lige så stor stjerne som dig, du ved. Du har en masse børneseere og alt det der. Det er jo faktisk lidt vildt. Og du ved godt, det er hverdag, ikke også? Og du vil gerne have, at komme i byen. Jamen, Ja. Jo. Pingo, kan vi ikke aftale en fredag i stedet for? Jamen det er fordi, så er jeg fri for at tænke på, at jeg skal køre og tage bilen med og alt sådan noget. Ja. Jamen hvis vi nu siger, at du... Jamen det kunne vi også. Hvad siger du til, at jeg bare tager en sovepose med, så overnatter jeg over hos dig? Ja, der er jo lidt koldt i din iglo, det ved du jo godt. Altså, selvfølgelig ikke for dig, men for mig er der. Ja. Jeg skal nok... Ja, jeg skal nok lade være med at tænde bål, ligesom sidste gang. Jeg kan godt huske, der begyndte det lidt at smelte derinde. Det var lige varmt nok. Ja. Ja. Jamen ved du hvad, Pingo, det synes jeg lyder som en aftale. Ja. Jamen jeg glæder mig også utrolig meget til at se dig igen. Det er jo uhyggeligt længe siden vi ses. Det er jo helt tilbage fra min barndom, hvor vi faktisk sidst sås, tror jeg. Ja, okay, det er så lidt overdrivelse frem og forståelse, men du ved hvad jeg mener. Ja. Jamen, det er så fedt. Tusind tak, fordi du ringede, Bingo. Altså, YouTube, det er jo ikke, fordi det er en stor kanal eller noget som helst, men jeg er da glad for alle de 38 seere, jeg har, eller alle de 38 følgere, jeg har. Det er der. Ja. Jamen, ved du hvad? Fredag, skal vi sige det? Hvor befinder du dig hen i landet, så? Okay. Yes. Jamen, jeg kigger forbi. Så ses vi fredag. Det glæder jeg mig meget til. Ja. Super. Tak for dit opkald. Okay. Ja, det gør vi. Moin. Ej, det er godt nok længe siden. Ej. Nå, ja, undskyld forstyrrelsen, det, ja, det er jo sådan en, det, ja. Ja, det bør man jo ikke gøre, men det gjorde jeg altså. Men det er sådan set det, jeg vil vise jer. Ja, der er sådan set ikke rigtig mere, altså, måden at rense på. Helst ikke bruge væske, helst ikke bruge rensevæske, helst ikke bruge de der spritklude der, man bruger til at pusse briller med og sådan noget. Det er meget, meget følsomt glas, vi har med at gøre her. Okay, super, godt. Tak fordi du så det her, og du fulgte med. Jeg håber, det berigede dig med noget af en eller anden art. Jeg er den, der smutter igen. Tak fordi du kiggede ind. Moin, og hold den flyvende. Bzzz.